god aften til Rune og Katrine. I er samlet her på holdet, der har været en klinik, men det jeg egentlig gerne vil tale med jer om, det er samarbejdet. I har arbejdet sammen i snart 14 år. Og Rune, kan du fortælle om første gang, du mødte Katrine og så hende på en hest? Ja, på en pony. Ja, der var hun meget lille og meget sød. Så, men jeg var heller ikke sådan super begejstret for at skulle hjælpe hende dengang. Men så gav vi det et skud, og så kom vi i gang, og så gik det derudad. Hvad var hendes største udfordringer dengang hun redde pony? Det hele. Det var ponyen, tror jeg. Hun havde en pony, der ikke var sådan super nem. Men så fik hun en, der var nemmere. Nej, det var den egentlig ikke, men den kunne hun ride på, og så gik det godt. Og hvornår fandt du så ud af, at Katrine rent faktisk havde talent på det der med at ride? Jamen, jeg tænkte jo, da hun blev rigtig god på den sidste pony, og så... Altså, der var ligesom noget, hvor hun var meget målrettet og meget ambitiøs, og hun var vanvittig god under pres, altså til store stævner. Der leverede hun rigtig godt, og det kom bag på mig, fordi hun var jo ikke så gammel. Og Katrine, hvordan var det at få undervisning af Rune? Jeg husker det første nærmest halve år, så jeg kun redde på cirkelvolden. Og det var for vildt første gang, jeg måtte ride lige af lange siden. Det er sådan, jeg husker det. Altså, jeg synes ikke, jeg lavede andet at ride rundt på en cirkel, og det hele var bare skidt. Og hvornår er Rune mega irriterende? Det ved jeg sgu egentlig ikke rigtigt. Nogle gange, hvis nu vi kan være uenige om noget derhjemme, så kan vi godt gå hinanden lidt på næverne. Men det er ikke sådan, at det er overhovedet ikke sådan, at man tænker, ej, var det bare irriterende i dag. Overhovedet ikke. Han har ikke sådan nogle uvaner, hvor han bare kan få det helt op i rødfældet. Nej, det synes jeg ikke. Det er ikke nogen fordel, tror jeg, for mig ved rødfældet. Så Rune, hvordan holder du dig så rolig, når du skal undervise Katrine? Jamen, jeg er ikke rolig. Det var ikke noget roligt. Det er Rune, der er urolig. Men nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, vi har en rigtig god kemi. Det er jo det, der... Det er jo det, der gør det. Jeg tror meget på, at hvis man samarbejder så mange år om sådan noget, som det vi gør, så skal man jo svinge sammen og have respekt for hinanden, og det synes jeg, vi har. Og nu, Katrine, nu er du kommet på landsholdet, og du får også hjælp af den nye landstræner, Natalie Susan Wittgenstein. Hvordan kombinerer du de inputs, du får fra de to trænere? Hvordan fungerer de sammen? Altså, jeg vil sige sådan, det er jo Rune, der underviser også, når vi er til samling. Natalie, hun står på siden og kigger med og kommer med nogle altså, små fif, som hun synes lige kunne sådan ændre en lille detalje, men det er Rune, der står for træning og står for at sortere også i det, som vi ligesom vil tage med hjem eller ikke vil tage med hjem. Så det fungerer super. Natalie, hun giver rigtig, rigtig god plads. Det var lidt sværere før i tiden, hvor jeg lidt mere følte, at der var det lidt, sådan, lidt sværere for det til at gå hånd i hånd, hvor nu synes jeg bare, at Natalie giver virkelig meget plads. Og altså, ved jo, at det fungerer, det som Rune siger, så det bliver fuldstændig accepteret, at vi gør det på vores måde. Så lige nu synes jeg, det fungerer altså helt optimalt på landsholdet. Ja, super. Og Rune, fremtiden for dig, Katrine, hvad ser du i den store... I den store kugle? Ja. Jeg synes altid, vi har været gode til. Katrine sagde til mig for en del år siden, når hun gerne ville 2L. Og det var i Rio. Og så tænkte jeg, ja, okay, det var nok store drømme. Men okay, så lad os tage det step by step, og det gjorde vi. Og vi kom jo 2L i Rio, så respekt for det. Så jeg synes, at vi har været gode til at tage det step by step, og det gør vi stadigvæk. Altså, tager en ting ad gangen, og selvfølgelig har vi noget, vi gerne vil, men vi arbejder os derhen med det ene mål. Med delmål. Hvad er det næste delmål? Det er Sverige. Hvad sker der i Sverige? Der er stor stævne i starten af december. Det er der, hvor de 10 bedste de samles? Ja, det er det. Ja. Og næste år så er der VM. Ja, det kunne være sjovt, ikke? Det kunne være sjovt. Ja. Helt sikkert. Det er jo sådan, at det næste sådan store mål. Nu EM var jo rigtig, rigtig fint og sindssygt sjovt. Og sådan VM for mig er også noget nyt, fordi at der har ikke, altså jeg har reddet på ungdomslandsholdene op igennem de sidste mange år, og der er ikke VM. Så for mig vil det også være en helt ny ting at få lov til at ride VM, så det er helt klart en stor drøm. Og Cassidy bliver jo for gammel på et tidspunkt. Hvordan sikrer man fremtiden på sådan en rytterrone? Hvordan sikrer man fremtiden? Ja, man prøver jo hele tiden, og det har vi også været i gang med et stykke tid, at finde nogle heste, der er på vej op, som kan overtage. Ja, og Bohemian, altså, som jeg så i dag, ikke? Altså, og vi har jo også nogen i stallen, som vi arbejder med og håber kan komme deroppe af, ikke? Det er jo med ligesom hele tiden at være på at udkigge efter noget nyt og spændende. Og... Ja, det er ikke så nemt. Det siger jo sig selv. Det er jo rigtig, rigtig svært at finde heste, der kan gå på det niveau. Det er jo klart. Ja. Det er helt klart. Men vi er i hvert fald super stolte af jer, og vi glæder os til at følge jer. Det er de næste mesterskaber og store mål. Tak. Tak.